Velkommen til Jacques Slåkalender. Her i dag der er blevet bestilt et hul ude ved C4-stykket. Så i dag skal vi vise jer, hvordan man graver huller og ligesom, hvordan vi ordner de sager. Ja, der er jo blevet bestilt et hul ude ved C4-stykket, som vi så lige skal ud og så er gravet op. Og vi skal så fjerne jorden på et eller andet tidspunkt. Men det, det tager vi til den tid. Men det blev ringet fra topledelsen af, der lige skulle fjernes. Der skulle lige fjernes lidt jord. Så det er her, vi er nået til. Øj, far, der er da godt fjernet. Jeg kommer lige til Rudolf. Ja, der. Tak. Skal du have, jeg tager rapsdyr. Nu er vi på vej til Dagmarvej 42, fordi når sådan et hul der, det graves ikke, så kommer der noget jord. Så vi simpelthen får lov til at tage til Dagmarvej 42 for at grave det her jord ned igen. Så det er der, vi så er ved at være nået hen til. Og du er Oliver Halsbergstjern. Ja, ja, rolig nu. Jo, sand, det var her, vi var. Der er prinskemaler med. Jeg tager prinskemaler. Sidst, du får, det er fra Jack Bass. Ja. Skide godt. Ja. Lækker. Ja. Kør bare. Ja. Stisselkak. Hvem er det her? Hallo, Isko og Jack. Det der er sket, det er jo, vi har gravet et hul for at fylde det jord i, vi ligesom har fået fra det forrige sted af der, så men det har jo bare givet sådan en klump andet jord, kan man ligesom se, så vi er lige ved at finde ud af. Hey, hvad er Redis kommer ind i år, kan vi tage det? Det lyder til, at vi har fået lov til at køre det nye jord et nyt sted hen, så det tror jeg, vi vil tage. Ja. Ja, det er jo ufatteligt. Sådan huller der, de laver jo de laver sådan noget jord. Så nu er vi simpelthen fået lov til at komme ud på Herresvej og grave det der jord ned. Så der tager vi den derfra. Jo, fandeligt. Ja, hvor er det? Ej, vi forstår simpelthen ingenting med det. Ej, hund! Tag med rev med, jeg tager rev med, Uge. Ja! Ja, nu på vej til jern eller vej 5. VDU han kører lidt nu. Nu kører vi hviletid. Men vi er på vej ud til til Bornholmsvej 41 for ligesom at aflægge det sidst bundet jord. Åboulevard 7. Bælisvej. Vi er på vej hen til Stor Bunke Jordvej. Ja. Jo. 10-4. Det er godt, du. Ja. Hey. Det var kursuslæger. Ja. Han siger, at vi skal tage jord med til Eneborgs Uge. Ja. Birke Bøge. Ja. Yes. Ja. Lige lidt mere. Ja. Efter sådan en lang dag med masser af hul, og sådan, der skal dækkes til og så videre, så er det faktisk rart bare lige at komme ind og få en kop kaffe og sådan en mascarinkage. Så følg med næste gang.